Det gode ved Barcelona, det er, så tager man sgu lige på stranden. Så er der lige sådan en outdoor gym her. Den har helt for sig selv. Og så er der bare, få lidt solskin og lidt guns. Ikke også? Så det er lækkert. Kaptajn, gør det selv. Hvad skal vi kigge på? Jamen, vi skal jo prøve at se, jamen kan vi hæve os selv? Ikke? Hvis man hæver sig selv, jamen så er det en selvhævning. Ikke? Så det skal vi prøve at kigge på. Kan kaptajnen hæve sig selv med en arm? Det kan kaptajnen ikke. Men det vigtigste er, at man prøver en gang imellem. Ikke? Fordi hvis man ikke prøver, så prøver man ikke. Det kan man tænke lidt over. Det kan man prøve at tænke lidt over. Ikke også? Ja! Ja, så er der pause for træning, og så har man lige fundet sådan en bænk her, hvor der er læg. Og man har jo alt nærmest for sig selv, ikke? Det er jo, der er kraftigt med en, der har lavet det. Det ligner en menneskelort, det der. Okay, nå. Lige ud over den bavian der. Man kan heldigvis ikke lugte den. Ej, det var da helt grotesk. Det er sgu da en menneske. Det er nok en menneske, der har lagt den der. Eller en syg hund i hvert fald. Godt, vi relokerer hen på den her fætter. Fordi her er der i hvert fald ved første øjekast ingen som helst efterladenskaber, som er lidt uhygiejniske og uhumsk, ikke? Hvis man må være så fræk at sige. Ja. Det kan da godt være, at man bare er lidt gammeldags, ikke? Men jeg plejer altid at sige, jeg kan sgu bedst lige sidde et sted, hvor der ikke er en eller anden form for afføring ved siden af mig, ikke? Jamen, der kan man bare se. Godt, jamen, vi er relokeret herhen, hvor der ikke er skyggen af afføring, så det er jo fantastisk, ikke? Og det er jo, det vil jeg sige, det er essentielt, når man skal slappe af i solen, at der ikke ligger en eller anden ordentlig krabat ved siden af en. Fordi at, jamen, da man så først fik øjne på den, jamen, så begyndte den også at snurre op i næsesporene. Og det gør simpelthen solfornøjelsen en smule ubehagelig. Så en relokering, det var nødvendigt. Så